Som alle nok ved, så lever julemanden en ret kalorietung diæt, og i december der lever han også under et enormt stress. Og det har ligesom nogle afledte konsekvenser for hans helbred, og det har givet ham en udfordring, som han måske er sådan lidt flov over. Og for nogle år siden, der ringede Nissemor så til mig og spurgte, om ikke der var noget, jeg kunne gøre ved det. Og der har jeg så udviklet det her præparat, som hedder Santagra. Det er egentlig et ret simpelt præparat. Det består af kanel og kardemomme og nelliker, og det knuser vi så til sådan et virkelig, virkelig fint pulver. Og det her pulver, det beskinner vi så med lyset fra det her meget, meget kraftige lys fra Rudolfs røde tud. Og så til sidst, så trykker vi det til tabletter. Herefter så putter vi det på glas, og så får julemanden det leveret på natbordet. Og ja, Nissemor, hun siger i hvert fald, at julemanden han har fået juleglæden tilbage. Så jeg er glad for at kunne hjælpe.